Godt. Altså, jeg skal også holde øje med, hvor det sidste suppression field ligger, og jeg skal prøve at løbe udenom folk, der står i vejen. Okay. Jeg synes bare ikke, jeg fik det længere af oversigt. Ja, jeg er lidt svært, når jeg er den der barrier på. Beklager. Kan du bare stå i suppression fieldet? Jo, der er ikke nok liv. Men den gør jo ikke rigtig. Nej. Det var den Det er nemlig min ikke. fejl, jeg try. Det er jeg ked af. Ja, det var også pænt try. Kan vi ikke få sat et mærke på Q og på Tv og på Fatload, der er den næste? Fordi at indtil flere gange, så står jeg pænt og venter ved siden af en grøn dims, og lige når de er ved at falde ned, så kommer der en spændende hen og stiller sig i den. Og så når jeg ikke at flytte mig over til en anden grøn dims. Ja, det kan vi godt. Det var en god idé. Men man burde allerede stå ved en grøn man kan jo grøn ikke dims. stille sig ind i den grønne, fordi hvis så han lige laver AIDS på jorden der, så var det ikke smart. Hvad hedder den ability, hvor man trækker det der lille røg efter sig? Jeg spiller Magic Arcane. Ja, okay. Derudover, når det bliver kaldt ud, at vi får suppression field, og I kan se hvilken vej han drejer sig, så skal I fjerne ud af det. Det koster rigtig, rigtig meget mana for healers, hvis de skal heale jer, når I står og slækker i det. Så ud af suppression field, hurtigt. Det er den her ting, han charger jer med, og smadrer ned i hovedet på jer. Så kan vi redde meget mana. Så vil de holde os op til sidst også. Lige hurtigt inden vi starter. Har du noget at finde rytmen, Mori? Eller skal jeg stadigvæk give dig hints? Jeg har nogenlunde styr på det, men det er en stor hjælp. Ja, der er kun en af jer, der skal kalde det ud, så skal I blive enige om, hvem det er. Det går ikke, den ene siger noget, den anden siger noget andet. Så er det går galt. Så en af jer er nødt til at sige, at jeg tager den, og så er det sådan der. Jamen, så tager jeg den der. Det er pænt, at der også vinder. Five, four, three, two, one. Kører som altid Bloodlust fra start. Ja, hero. Eller hvad du vil. 5 yards. 5, 4, 3, 2, 1. Vi har den første om lidt. Og gå en kugle i midten. Og en Frost Orb om lidt. The Beast. Så har vi den røde. Væk fra midten. Væk fra midten. Lilla. Jeg er inde. Kom I lige, vi skal over til Lilla. Væk, væk!
Vi har fire debuff om lidt. 5 yards. 5, 4, 3, 2, 1. Og vær nu klar til at flytte jer. Flyt jer. Den næste, der skal i midten, det er Tve. Væk fra den der. Tve skal begynde at gøre sig klar til at komme i midten. Og væk fra midten. Så den Væk røde fra bliver midten. til højre for rød. Og Melee, vi kommer ud. Vi skal have misdirected de sidste. Det kan vi gøre bedre, kom. Der er en over i grøn. Jeg har et ad på mig. Range skifter lige til det sidste stat. Kom, vi skal lige hurtigt købe det ned. 5 yards. 5, 4, 3, 2, 1. Badløb, du er den næste i midten. Ja. Vi er halvvejs. Jeg sparer lige lidt, når man er sådan. Kom, vi skal huske at flytte os for de her suppression fields, der kommer. Elmar kører cooldown. Melee, vi begynder at overveje at flytte os væk fra midten. Du vil have den over den grønne og røde, ikke også, Smøg? Ja, grøn over. Og væk fra midten. Væk! Vi har fatløb, der skal heales. Kom lige, vi skal have 18 ned. Den har misdirect på. Få med en møg, hvis du kan. Og så kører vi dem ned, kom. Five, 5 yards. 4, 3, Det er mere vigtigt, at vi kommer ind og skader den. 1. Hold fokus, så vi så får... Så det kører. Hurtig mana status på healers. Okay, Godt. Vi må flytte os ud af lort på jorden. kør en cooldown. Butte, du er den næste, der skal ind i midten. Vi begynder at gøre klar til, at Butte kan komme ind i midten. Den ligger perfekt i den blå til dig. 5 yards. 5 yards. 5, 4, 3, 2. Er du inde, Butte? Ja. Og melee på ads. Vi holder Morgana op, tak. Kom melee. Og væk. Kom, vi kører med seng, kom. Hvad brug vores sunde fornuft?
Den har vi, den er ikke fatlig. Yep. Super godt, drenge og piger. Jeg fik dakker. En til sig på ekstra hud.